alle sammen, og velkommen til en helt ny video. I dag så er det torsdag, og jeg skal til Middelfart for at træne med Jakob. Vi skal træne ben, og det bliver rigtig godt og hårdt, er jeg sikker på. Klokken er 5 minutter i 11. Jeg krydser virkelig fingre for, at jeg får en besked fra PostNord her lige om lidt, fordi det der lys, jeg snakkede om, jeg havde bestilt sådan et mere professionelt lys til videoer, det forsøgte jeg at levere til mig i går, men jeg var ikke hjemme, så jeg fik ikke pakken. Og så har de skrevet, at de vil sende mig en besked med, at jeg kan hente det. Og det skal jeg altså hente nu, hvis jeg skal nå det, inden jeg skal nå mit tog. 20 minutter i 1. Så kryds fingre for mig, kryds fingre med mig. Men jeg tænkte, at jeg ville tage jer med i dag til træningen, fordi jeg tror, det bliver mega fedt og mega sjovt. Og ja, det skal nok blive en rigtig god video. Ja, yeah, jeg har spist morgenmad. Nu slapper jeg bare lige af. Og så tænker jeg egentlig bare, at, at jeg tjekker ind igen på et andet tidspunkt. Jeg kan simpelthen ikke lige sige, hvornår det bliver. Men vi ses om lidt. Så er det blevet tid til at tage afsted. Jeg har lige fået pakket de sidste ting. Sådan mad og sådan noget. Jeg tager min frokost med i toget. Og så har jeg mad med tilbage, efter jeg har byttet lidt rundt på det. Så jeg har mit formiddagsmåltid efter træning, fordi det er min proteinshake med kreatin og en banan. Og det er også sandsynlig bare det, jeg har brug for bagefter. Så det går over alt sammen. Så nu vil jeg egentlig bare få sko i jakke og hue på, og så er det ellers ud af døren.
med min træning sammen med Jakob, det var mega fedt. Vi lavede mange ændringer, og jeg tænker, at jeg snakker lidt mere om det, når jeg kommer hjem, fordi det er nemmere. Men det var en super god workout og en super god coach. Og ja, nu skal jeg bare lige have klædt om, og så er jeg klar til at vende snuden hjem af. Okay, så jeg er hjemme nu, og jeg er mega, mega træt. Altså, jeg har været i gang siden klokken 7 i morges, og jeg har ikke siddet stille særlig lang tid, så jeg trænger til noget mad, og så trænger jeg til at slappe af. Så alt det her med træningen sammen med Jacob og sådan noget, den tror jeg lige, at jeg tager i morgen. For så kommer også til at have en hjerne, som kan snakke mere præcis om det, fordi lige nu er den bare fuldstændig kogt. Og det tror jeg bare ikke, I får så meget ud af heller. Og så fik jeg hentet min pakke på vej hjem. Jeg kunne ikke nå at hente den inden, som jeg håbede på, hvilket var mega træls. Men jeg hentede den nu, og jeg tror altså også først, at jeg unboxede den i morgen. Fordi der er ingen grund til at åbne den nu. Jeg får alligevel lidt kigget på det, og så kan vi gøre det samme også. Det er planen umiddelbart. Og så ses vi i morgen tidlig. Sov godt, venner. God morgen, så er jeg på vej til fitness. Jeg beklager lige det hele, men jeg gider altså ikke rigtig gøre mig klar, bare for at tage ned i fitness og bruge bodyscanneren og tage hjem. Ja, jeg har lige lavet mine centimetermålinger, og det gik rigtig godt. Der var nogle ting, som var stabile. Og så især faktisk for mine lår har jeg mistet sådan omkring en centimeter på hvert lår, og det synes jeg bare er vildt fedt. Decideret fedt højst sandsynligt. Det er til mine lår og min numse, som har været størst, fordi det er helt sikkert, at jeg har sådan store fedtdepoter, og det er også, altså, det er jo fedt at have en, ja, fedtdepoter der, synes jeg helt sikkert, men det har også gjort, at det er svært for mig at få markeret lår, kan nogle gange godt synes, fordi at det er svært for mig at smide fedt der, så det er da helt sikkert nice at se, at der er sket noget der. Men nok sniksnak, nu skal jeg bare ned til bodyscanneren, og så ser vi, hvad resultatet siger. Nå ja, og lige en mega dårlig nyhed. Så fik jeg samlet den der lampe. Jeg lavede faktisk en tutorial til jer, eller ikke en tutorial, sådan unboxing, men altså, let's be honest, jeg vidste ikke en skid om de ting, jeg tog op, og det var jo skildladet, så jeg var også sådan, nu samler jeg den bare. Så den pære, jeg har fået med, den er gået i stykker. Hvilket er mega surt, fordi man kan ikke rigtig købe den sådan nede i byen, så jeg kan ikke købe en ny i dag. Jeg vil selvfølgelig få dem til at sende mig en ny, men jeg kan ikke få det brugt i dag. Altså, fordi jeg tænkte, at så ville jeg købe en ny, og så bare have en reserve, når den anden kom. Det kan jeg ikke. Plus, hvis jeg skulle stille dem på nettet, så koster den sådan 300 kroner. Så nu har jeg skrevet til dem, at de må altså rigtig gerne sende mig en ny. Det var en lille træls situation for mig, så nu skal jeg altså bare i fitten. Jeg bruger lige min telefon, fordi min kamera lige var lavet lidt op. Men det var jo en vild god måling i dag. Som jeg fortalte, så kunne jeg se lidt på nogle af centimetermålingerne, hvilket var fedt, men stadigvæk, man er sådan lige ud, når man skal have den der bodyscan måler. Men jeg har smidt omkring 1% kropsfedt igen, hvilket er mega fedt, og igen også taget omkring 0,5 kilo muskelmasse på. Og det var super motiverende at se. Sådan, det er som om, jeg tør aldrig håbe noget, eller jo, jeg tør godt håbe noget, men jeg tør overhovedet ikke forvente noget. Så det er bare mega fedt, når man så stiller sig derop, og så spiller tingene bare. Så virkelig, virkelig glad. Og jeg tænker, I kan lige se her, der er et billede fra første måling til den her måling, hvor jeg har været 3 uger på planen, og I kan nok godt se forskel, tænker jeg. Det er godt nok helt vildt. Jeg kan også se på mig selv nu i spejlet, at jeg er blevet meget mere lignende, og jeg kan godt se mine muskler meget mere tydeligt og sådan noget, og det er jo bare mega, mega fedt. Jeg tænker, at jeg vil hurtigt lige smide noget makeup i det her ansigt, og så skal jeg egentlig til min aftale her klokken 10. Og så har jeg jo så en aftale igen 11:45, og det er nok efter den, at jeg lige kommer til at snakke lidt om træningen i går og sådan noget. Så ja, vi ses lidt senere. Okay, så det er nu faktisk lørdag, selvom jeg havde planlagt, at jeg skulle snakke om det her fredag. Men der kom så mange ting i vejen, som jeg lige måtte prioritere først. Det er desværre ikke nogen, jeg kan snakke om lige nu, da det stadig det hele er sådan lidt forvirrende. Men det er snart noget, jeg kan løfte sløret for, som jeg glæder mig mega meget til at kunne snakke åbent om. Så vent og stay tuned til det. Det bliver mega fedt at kunne sige højt. Men det bliver nødt til lige at tage mig af, og derfor så fik jeg slet ikke lavet den der video, hvor jeg lige snakkede om træningen med Jakob og sådan noget. Men jeg havde som sagt valgt, at vi skulle træne ben og have lidt fokus på teknik, fordi jeg aldrig er blevet rettet ind på sådan primært de store øvelser. Så som I kan se, så varmede vi op med lunges, og
der var simpelthen bare fokus på, at det er det forreste ben, som man træder ned med, at det er det, man skubber hårdt op med. Og jeg kan love jer for, altså, det var en lunch, som gav noget, og jeg blev rigtig god varm og sådan noget. Så det var super godt. Og så bagefter, så lavede vi leg extension, og som I kunne se i videoen, så var det heller ikke sådan helt easy. Vi havde fokus på det der med, at man holder den et sekund i toppen, og så har man sådan kontrol på vej ned, uden at det bliver sådan negativ. Der hvor man holder den i flere sekunder. Det er ikke det, det skal handle om, men man skal have kontrollen. Og det var også rigtig fedt og rigtig hårdt, og det fik helt klart tingene til at syre. Så bagefter så var vi så over at lave hamstring curls, hvor vi havde fokus på, at det er baglåret, man bruger, og ikke hoften, for det er åbenbart relativt nemt at bruge hoften, og det kunne jeg også godt mærke, når han sådan, altså, når han blev ved med at sige, at nu skulle jeg så huske, at det er med baglåret, og ligesom trykker ned, som jeg også godt kan se i videoen. Det er en anden måde at gøre det på, altså, jeg har helt sikkert også trukket en del med hoften, tror jeg, sådan, så det er sådan det gode tips, man lærer, ikke, og altså, hvad man lige skal tænke over, når man laver øvelserne, for det er nemt at gøre noget andet. Så bagefter gik vi så over til squat racket, hvor jeg skulle øve teknik i squat, og jeg viste ham først, hvordan jeg squattede, og så havde vi lidt fokus på, hvad jeg skulle gøre, og det er et spørgsmål om, at jeg skal stå mere bredt, jeg skal åbne mere ved hoften, og det gør jeg ved at sende min knæ ud af. Jeg har kørt med ekstrem høj high bar, som er sådan, hvor jeg har lagt barbellen helt heroppe, men vi fik den lidt længere ned. Og så trænede vi mit opspænd, som jeg absolut har været utrolig ringe til. Det er noget, jeg har rigtig svært ved, men som jeg har fået meget mere ind under huden nu. Så havde vi fokus på, at jeg skal have min vægt lidt mere fordelt på foden, i stedet for at den er fremme. Også en af de ting, jeg kæmper rigtig meget med, er, at jeg vil rigtig, rigtig gerne have vægten på min forfod og på tæerne, men det gør bare tingene super svært og ikke særlig praktisk. Men jeg blev meget mere stabil, fordi vi også lavede sådan en ting, hvor jeg, når jeg så kommer ned, så skal jeg trække albuerne ind under, og så skubbe op og skubbe sådan lidt bagud, så det bliver nemmere, eller hvad man skal sige. Altså, det fungerer i hvert fald rigtig, rigtig godt. Og så prøvede vi så det. Jeg har filmet det, men jeg valgte ikke at tage det med, fordi det blev ikke rigtig relevant. Vi filmede lidt dødløft, lidt sumodødløft, men igen, fordi jeg har de der problemer med hofterne, og med vægten på foden og sådan noget, og opspændet, og så vurderede vi, at det er bedre, at jeg laver landmine deadlifts, som I så kan se i næste klip efter squat, for ligesom at få mere teknik ind over. På den her måde, så kan jeg ikke have for meget vægt på min forfod, fordi så falder jeg forover, så det her er ligesom en god øvelse til at få mere vægt bagud. Så er det også nemmere at spænde op, og jeg slipper for de her lændeproblemer, som jeg har kæmpet lidt med på grund af sumodødløft og sådan noget. Så det er virkelig, virkelig dejligt. Men jeg har lært rigtig, rigtig mange gode ting, som jeg kan tage med mig. Og det er helt klart de her små ting, der gør, at det bliver nemmere at opnå den her succes, man gerne vil opnå. Så det er vildt fedt, at jeg lige fik det her med på vejen. Så det var en super god træning, og jeg kom derfra med så meget mere, end jeg havde forventet. Så det var super nice. Jeg håber, at I har fået noget ud af at se det her. Men nu tror jeg faktisk ikke, der er mere at sige. Jeg har cheat i aften, men jeg har sådan lidt på en eller anden måde, at det er måske også bare sådan en ting, jeg gerne vil have for mig selv. Altså, det kan godt være, at jeg filmer på et tidspunkt, men de sidste par gange har jeg været sådan lidt, det er min ting, det er min tid, hvor jeg bare kan slappe af og ikke være i det her. Altså, det er jo også mega fedt at være i det her, don't get me wrong, men sådan, cheatet er bare min tid. Så det bliver i hvert fald ikke den her gang. Ellers så det er sådan set det, programmet står på i dag. Jeg har været nede at træne, det har været super fedt. Så jeg tror, jeg bare vil cutte den her video af og sige tusind tak, fordi du så med. Hvis du kunne lide den her video, så må du selvfølgelig rigtig gerne like, kommentere eller subscribe. Og hvis du kunne tænke dig at følge med i, hvad jeg render og laver ellers, så kan du følge mig på min Instagram, Katrine Rosenqvist. Og kunne du tænke dig at se sådan lidt mere hverdagsrelaterede ting, så kan du også følge mig på min Snapchat, hvor jeg hedder Kat Rosenqvist. Du tænkte dig at se mere til Jakob, som er min træner, som I kan se her, og min coach. Så kan du finde ham på Instagram ved det her navn. Og resten af hans forskellige links skal jeg selvfølgelig nok lige skrive ned i beskrivelsesboksen. Men jeg tror, det var alt for den her gang. Jeg håber, du synes, det var en fed video, og så ses vi næste gang.